Hej og velkommen til vores læringsrum 1. I det her forløb skal vi lege lidt i Minecraft. Vores workshop den kommer til at handle om, at I skal bygge et escape room i Minecraft Education Edition. Og det lyder måske ikke helt sort lige nu, men bare roligt, når I har gennemført det her læringsforløb, så vil I allerede være meget bedre klædt på til den her opgave. Og inden undervisningen her i weekenden, så bedes I have gjort følgende. I skal installere Minecraft Education Edition, og der ligger links til det herinde, som I kan se her, hvor I bare trykker. Så skal I have set nogle tutorials omkring Minecraft Edu, som alle gennemgås her i vores forrige blogpost. Og linket dertil ligger ligeledes her på den her blogpost. De tutorials handler om noget der hedder redstones, hvad de er, som er en vigtig komponent i Minecraft, og hvordan man bruger det. Og derudover også en tutorial omkring, hvordan man bygger en hemmelig dør. Og alle de links findes på det forrige blogpost. Derudover så skal I gøre jer nogle overvejelser omkring, hvilke typer af opgaver man kan stille elever i det her program, Minecraft, og også omkring, hvilke konsekvenser man kan inkludere i sin spilkonstruktion i designet af ens verden, for at undgå eventuelle faldgrupper. Og derudover så opfordrer jeg også til at genlæse vores tidligere indlæg omkring Minecraft fra tema 2. For mere uddybende information omkring vores tanker og idéudvikling angående brugen af Minecraft i undervisningen. Ja, og vi glæder os meget til at se, hvilke idéer I kommer op med. Så vi ses i weekenden. Hej hej.